Hvad? Så det er rotten og... Hvem er her? Ørnen? Hvad er det, du hedder? Det ved jeg ikke. Ah, der er en bil! Jeg var en for Jackpot. Nej! Der er en bil! Nej! Vent på mig! Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg sidder i luften. Der er et eller andet, der er gået galt. Jeg blev kigget på grund af, at I sagde, at jeg flyhackede, fordi jeg sad i en bil. Så da jeg kom ind igen, der sidder jeg bare stadig, som om jeg sidder i en bil. Jeg tror, jeg skal warp. Slash warp. Politi statio. Og så har jeg også mistet min knallert. Jeg kan ikke flytte mig. Så kom jeg. Yeah, jeg kan ikke gå. Nej, nu sidder jeg fast igen. Bare ind på politistationen. Wow. Nå, jeg skal bare lige købe. Vores, min plan i dag er, at hvad det hedder, jeg skal sige op som politi. Men jeg skal først have en masse guldsvær. Og hvad det koster at blive forbryder, og altså fuld forbryder, som til det, man ikke kun er kriminel. 3.000 eller sådan. Okay. Lige vent. Okay, jeg har stadig 47.000. Vi kan godt købe nogle flere. Nu har jeg så bare lige det problem, at... Ja. Jeg går lige op i min lejlighed. Jeg tror, jeg skal have en ny chest. Fordi at jeg har et fuldt inventory af guldsvær. Seriøst? Kommer du lige til... Nej, du kan jo ikke bære dem. Kommer... Jeg smider dem lige i min egen lejlighed. Hvorfor så mange? Fordi jeg har penge til det, og så slipper jeg ikke op for dem. Fordi vi skal... Ja, han er kriminel. Jeg skal også lige prøve at blive kriminel. En enkelt gang. Hvem har Ferrari'er? Ferrari'er? Hvem har... Det ved jeg ikke. Benny Bob. Cracker, det kunne mig. Ja, så jeg så lige en, der kunne have en Ferrari. Lækkert. Altså, jeg synes bare, det er dumt at købe en. At man bruger 150 kroner på en. Du har snakket om en. Ja, ja. Men jeg tror ikke helt, jeg køber en. Hvor er du vil se den? Hvor er du vil se den? What the fuck? Nå, jeg tror, jeg smider min din lejlighed. Så længe, at du bare lige husker det. Det er ikke alle sammen din. Det ved jeg godt. Altså, det der var sådan. Og så er der en eller anden, der prøver at komme til mig. Gå væk, Miller. Gå væk. Gå væk. Det er nogen grund til, at man skal have købt speed potions. Åh, der er ingen... Jeg har ikke engang adgang der til. Ja, man kan købe... Du kan bare gå ind i fitnesscenteret. Ja, men det kan vi ikke til at købe. Det koster kun 2.000. 500. Oh my god. Undskyld. Det flytter ikke på noget af dit kød. Oh my god. Oh. Get this. Undskyld, men jeg har lige rykket på tingene i din chest, sådan så der var plads til dem. Du kan lige prøve at gå op og kigge. Ja, ja. Der er lidt, der er vist lidt for mange. Tryk. Hej. Okay. Det var ikke din. Det er den her over. Vent lidt. Pakke det i et rester. Skal jeg få en t-shirt på sådan noget? Nå, men så kommer jeg og kigger, hvad du har ændret. Nej, det er ikke derinde. Det er herinde, jeg går til bænken. Husk at lukke hoveddøren efter dig. Det er herovre, de er. Den der.
Kan du slet ikke se? Hvorfor? Hvorfor så mange? De så løber ikke tør. Var lige så godt. Det kostede mig 25.000, det der. Kun? Nå, jeg siger op. Skal du med i PvP-ghettoen? Hvorfor ikke? Jeg har lige været intet at tabe. Ustændigt talt, ja, jeg tog bare det her fra ham der. Du kan også bare råbe til Martin Mayfair, boss. Nej. Eller løber du ind, og så råber ud, ikke? Kom fri. Hov, man kan røve nu. Ja. Fedt. Men hvorfor? Var der ikke noget med, at du var med i Sakis video i sådan 2 sekunder? Ja, jeg var med i den. Ja, lige over ved advokaten. Rigtig fedt. Hvem har ikke altid lige ønsket sig det? En af mine venner. Han var med fucking længe. Og hvem er det? Det var ham der, Nicktube der. Eller hvad han hedder? Nikolaj Brinkman. Det koster 3.500. Ja. Han var faktisk ikke med. Jeg er lovlydig! Fedt. Jeg er over ved PvP-ghetto. Jamen, jeg er på vej. Jeg tror lige, jeg vil drikke nogle potions. Ja, du skal lige have noget speed. Nej, men... strings? Ja, det er nok også en god idé, Emil. Man kan dræbe en fuld Iron Guy i 2 eller 3 slag. Ja, det ved jeg godt med string. Nej, bare normalt. Vi skal hoppe, og så slår, og så spamme. Folk kalder mig altid hacker, fordi jeg B-hopper. Det gør jeg. Så det er ikke fordi, at det... Okay, nu kom der en lille forbryder ved os. Emil. Og han skal da bare have noget flæk. Han er fuld iron og bøffer. Han kan vi godt lige dræbe. Skal vi lige tage noget strength? Pre-work shake. Det er sgu noget af nogle navn, de har fået. Ja, ham der er ved os som forbryder, han hedder soldat et eller andet. Jeg kommer til indgangen. Kan du dræbe folk? Strength 3. Ah. Regeneration full. Speed 2. Speed. Regen. Ja, Emil, til speed så flækker jeg ham. Hvor vil du have en? Nå, men han er spam. Derfor han. Ja. Jeg har en kriminalitets ego. Løb ind. Emil, for vi er så hurtigt, bare lad være med at hoppe. Løber han overhovedet efter? Nej. Nej. Det gider han sgu ikke. Han vender bare på, at vi kommer ud af. Emil. Emil, det her. Emil! Martin var for os. Den her. Vi er jo også. Og så der noget. Fuck, jeg mangler mange smager på mig. Det er jo ulovligt. Ja, klik her for at få lov til at mat. Klik, hvad der skal. Det er kriminel. Stopper. Ja, men... Men fuck, bliver jeg kriminel? Er du ikke kriminel? What? Jeg mistede bare alle mine penge, men jeg er ikke blevet kriminel. Jo, Emil, så er du nok lykken. Så skal du bare over i forbryderafdelingen. Jeg er stadig ikke lov til at trykke på ham. Er du ikke? What the... Klik her for at blive kriminel. Sådan.
Så. Okay, hvad gør vi? Jeg sprinter. Jeg er stadig streaming på. Jeg har bare speed. Men Emil, han venter bare på os. Det ved jeg. Jeg er streaming. Jeg skal bare om ham nogle gange. Og han er her ikke fri bane. Jeg venter. Så bare lige, Emil, kom. Har du et svær på dig? Nej. Du skal også lige op og blive forfrøet. Det ved jeg godt, hvor man gør. Min, han løber lige efter dig. Ikke længere. Du skal over på rådhus. Toren. Nej, jeg skal til Freak. Ja, præcis. Rådhus. Er det Freak Enterprise? Ja, han er på rådhus. Så. Det er over ved Freak. Jeg kommer nu. Jeg løb hele vejen på PvP-ghettoen. Så vent der på mig. Hvorfor tog du på mit? Tryk på ham, du får blive det. Tryk på Tyrant til at få rank op. Tyrant. Er det for bror? Ja. Nej. Jeg kunne ikke få. Ja, ja. Ja, du får bror. Det dreng står til for bror. Det er mig, der står lovligt ude i siden. Det er fordi, de ikke heller har gjort det endnu. Men Emil, når man kigger på dig, så er du... Så, okay Emil, der er en efterforsker, der vil gøre dig noget lige bag røven. Rip! Åh, oh, jeg smager rav der på mig. Jeg tænker bare sådan lidt... pis. Åh, oh, jeg havde speed. Åh, oh, der går mange sekunder. Hvor mange? 455. 400? Mhm. Okay. Yep. Kan man ikke warpe ud? Nej, jeg har prøvet. Hvorfor skulle man også lige tage alle mine smaragder? Emil, hvorfor købte du lige så mange guldsvær? Gider du ikke begå et røveri for mig? Jeg kan godt se dig i chatten. Hvad skal jeg med alle dine andre? Skal jeg bare lægge dem i en kiste? Bare lad dem være, bare tage et. Okay. Sådan der. Det var da kraftedeme irriterende. Så er der kun 20 sekunder tilbage. Og alt andet, det får jeg nok klippet ud. Ja, det gør jeg. Jeg har klippet det ud. Gider det ikke? Fordi nu skal vi røbe. Jeg vil ud! Hey, juhu! Jeg kom ud! Farvel. Og tobak. Nu skal vi røve. Vi står speed. Et minut. Rolfs discount. Ja, den er vist discount. Leder. Som man ikke kan bruge til noget. Nå, jeg skulle lige til at sige, at der er nok nogen, der navndøbte. Sådan så det for eksempel hedder, stem på Saki! Stem på V-man! Saki er en taber! Ej, det er nok ikke sådan, jeg har stemt. Jeg siger ikke min stem. De er ret hemmelige. Men I kunne... Kraftedeme stop, altså! Det er anden gang, jeg bliver visiteret i dag. Foran en bøde, så kan jeg kraftigt lære det. Altså. Jeg må ikke engang gå op til min lejlighed, uden at blive visiteret. Altså. Fuck, skal det betyde?
Og så er der lige et guldsværd, vi lagde herinde. Nej. Den her. Mit Minecraft lyder meget lav, kan jeg høre. Options, musik og sounds. Sådan her. Der røg kraftigt ud med min speed. Altså der, nu er godt nok discount. Det må jeg sige. Jeg skal ned og have fat i en rigtig speed. Hvis han kommer og visiterer mig igen, så kraftede mig, om jeg ikke flipper ud. Jeg skulle bare komme i PvP. Jeg tror, vi går den her vej. Jeg skulle lige til at sige, der var en. Ja, yeah, vi har gennemført vores første røveri. Vi har lidt speed, så det skal nok gå. Jeg tænker bare at gå her og gemme os. Så. Her er der ingen, der finder os. Her er der skal vi nok hygge. Nej, hvor bliver det bare hyggeligt. Der kommer garanteret ikke nogen. Lad os lige gå ud og se. Oh god. Denne bombe jeg bliver opdaget. Okay. Den vej kan vi komme. 100 sekunder. Oh fuck, de der partikler. Run! Er der kun én indgang? Fuck. Der er en kriminel, der er en politi. Oh. Der. Jeg skal vist herom. Hvor der bare er blocks. Oh well. Jeg tænker, at vi lige, eller da vi ikke har mere tid tilbage. Jeg tænker, at jeg rent faktisk lige... Fuck, der kom kriminel. Holy fuck, jeg fik et show. Teamen. Okay, så eneste måde vi kommer over på sværet, det er den. Så. Undskyld, jeg var lidt stille, men. Jeg gad ikke sige så meget. Jeg er lidt koncentreret. Her er teamen. Okay, vi skal lige over og hente nogle flere af de her.
Altså tænker jeg, at vi røver strandcaféen og går til fyrtårnet. Hov, vi skulle lige... Det er fitness, vi skulle lige bokse. Kom så, tænd! Kom så! Kom så! Ja, det er godt der. Vi skal lige ligge hernede på bænken og så... Kræfter godt der. Vi skal have en strength. Vi skal have en fuld liv, har vi. Regeneration. Vi skal også have bjarnes kvalitetspunkt. Skal vi have 2 af. Og strength har vi. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi går mod strandcaféen. Altså inden vi røver den, så tager vi altså lige noget speed. Og det er altså ikke den her, og der er det altså ikke den her vej. Vi skal. Jeg tænker på, at vi gør sådan her. Epo. Ej, hvad? Skal jeg vente? Så har jeg brugt min speed på alt det her. Ej! Men til gengæld 10 minutter. Så vi lige tage en svømmetur. Så vi lige svømme lidt. Men jeg kan også se, at vi snart skal til at lukke ned. Jeg tror, vi laver røveriet, og så siger vi egentlig tak for i dag. Selvom det er, I ikke ser, om det går godt, om vi bliver fanget, eller... Ja, vi går. Vi kan lige se bagenden af skibet. Jeg finder nemlig godt herover. Det er nemlig herligt at svømme. Synes jeg. Ja. Kæft, det er en lækker speedboat i her. Så passer det bare med lige så snart jeg kommer her, og så kommer der kraftedet med at røde strandcaféen. Jeg kan se worldporteren. Det var lige, ja. Der er allerede kommet en kommentar på min... Kan man gøre sådan her? Nej. Der er allerede kommet en kommentar på den. Hej. Tænker jeg bare... Og den ruller faktisk 48 subs. Ja. Sidst jeg var inde og kigge, der havde jeg kun 45. Nej, 47 tror jeg. 46 eller 47. Så den går faktisk opad.
bygget en leis nå. Okay, direkte i målen. Og så har vi speed i 7 minutter. Og så skal vi bare ind og røve. Og det bliver så også det sidste, vi gør i denne dag. Så er pistolet inde på fødderen, som den første. Jeg ved ikke, om jeg har set, at jeg har fået et nyt skin, men jeg blev en rottekaptajn. Hey. Det kan jeg have rotte godt lide at være. Kom igen nu. Hej. Hej. Jeg gider ikke tænke. Fuck dig. Jeg er måske lidt voldsom. Hvad kunne det lade sig gøre? Hvad? Hvorfor? Du var... Nej, hvorfor har vi ikke en pickaxe på os? Jo, vi har. Jo, vi har. Fuck er det? Jeg vil sige tak fordi jeg sendte mig på den her video. Hvis I godt kunne lide den, så smid den i like. Og så ses vi igen i næste episode af enten Friheden, Disco, eller Speed Egg Wars, eller Bike Wars, eller Murder Mystery. Vi ses igen en anden gang i hvert fald. Det er det, jeg prøver at sige. Hej.